Hej, jeg hedder David. Okay, det her handler om fattigdom. Om fattigdom? Ja. Ja. Giver du nogensinde en mønt eller to til en hjemløs? Ja, det gør jeg tit. Okay. Får de hjemløs nogle penge fra kommunen? Ja, nej, du får ikke nogen penge, når du er hjemløs, fordi du ikke har noget bosted. Hvis du ikke har nogen bolig, så er du ikke berettiget til at få økonomi fra staten af. Okay, hvordan har du det med hjemløs? Jeg synes, det er et dilemma, fordi der er nogen, der vælger at være hjemløse, fordi de ikke har brug for den struktur, som måske andre mennesker har. Og det respekterer jeg, men jeg synes, det er synd for dem, specielt de unge, som er hjemløse, som ikke har mulighed for at finde sig et sted at bo. Okay, har du medfølelse med de hjemløse? Absolut. Okay. Prøv at forestille dig ikke at have et hjem. Det er det mest nederen jo. At ikke kunne gå hjem nogen steder og gå på sit eget lokum og sove i sin egen seng, altså. Det er jo for nedturen. Er der en grund til, at de tager stoffer? Jeg tror ikke, ja, for jeg tror, det er et uudholdeligt liv at være hjemløs. Jeg tror simpelthen, det er så hårdt. Jeg tror, det er meget hårdere, end man regner med. Okay. Er hjemløs fattige? Det må man betegne som, ja. Okay. Det var det.